Er der nogen af jer, der kørt hen til det der i tøjbutikken? Det er der. Ja, jeg er der. Men Trix, hvad synes du om om den uddannelse der? Jeg synes, det er mega lort. Den der uddannelse er snart for fremmed. Hvad snakker du om, penis? Vil du gerne have flere penge? Nej, det er sgu da ikke det, jeg hedder. Penis, hvor jeg gerne lige får. Må jeg ikke lige få 4 millioner af dig? Du kan få 400 millioner. 1000? Er du lige kørt ned til en tøjbutik? Ja, det er. Jamen, den har jeg taget, men han døde sgu. Nå, okay. Har du skrevet, han er død? Nej, han lige pludselig forsvandt han. Nå. Og så da jeg lige kom med genopleven, der var jeg lige på plads, og så står der sådan, er død. Nå. Han lå lige her. Jo. Det var ikke meningen. Jeg skulle lige tage din bil. Det går over mig. Hvor tænkte jeg, været EMS i så lang tid, men jeg glemmer stadigvæk nogle gange at skrive EMS på vej. Prøv at tænke på, at jeg har været EMS i præcis en måned nu. Tillykke! Der skal gives penge nu. Jeg fandme ikke tror, han kan lytte mere end mig. Har du gang i? Kan jeg hjælpe med noget? Jeg tror ikke, han kan høre mig med sådan en stor hjelm. Jeg har et spørgsmål. Ja? Hvordan bliver man læge? Skal man ansøge om det? Ja, på Discord. What the fuck? Ej, det var dårligt. Det har vi stået åbent med for lang tid. Der var ingen brug at sige. Ej, nu har jeg sådan en grim smag i munden af sådan noget gamle rådende Pepsi. Ej, det må jeg sige. Det er eddermame i en flot bil. Tak skal du have. Den er godt nok lækker. Altså, det er perfekt lakeret, vil jeg sige. Det er nemlig lige det, der er ved det. Hvad kalder du den? The Pink Rider? Jeg kalder den The Pink Unicorn. Tillykke med den. Får du dyrke noget yoga? Jo tak. Ej, ikke lige her i dag. Det har jeg ikke gjort det. Går lige at strække ryggen ud nogle gange. Ja, skal vi lige gøre det i takt, hvis der. Ja, men jeg tænker, at vi skal prøve at stå over for hinanden. Ja, jeg skal bare lige have den her til at stoppe. Jeg går lige i 2 sekunder. Sådan. Jeg skal lige finde den. Der. Sådan der. Du siger bare til. 3, 2, 1, go! Wow! Ej, se! Vi ligner et M. Lol. Du er sgu ret. Ej, det er faktisk. Det er næsten. Er det ikke næsten helt lige? Ej, men det er sindssygt flot. Så er vi et M igen. Er der ellers noget at lave? Ja, der er en del. Der er nogle gange, vi kommer ud til folk, Vi ikke kan se. Ja, nemlig. Det er jo også 30. Nå, jamen, du må hygge dig. I lige måde, du. Jo, tak. Steffen, må jeg lige spørge dig om noget? Ja da, gør det. Jeg har lige et problem med politiet. De siger, der står kvinden ved mig, og jeg kan ikke ændre det. Nej, men Når jeg er politimand, så er alle kvinder. Jeg ser da lige en læge. Så jeg tror bare, det er en eller anden bug. Okay. Det er også derfor, jeg er glad for at være EMS. Hvad er filen? Sker der lige for den? Der var en NPC, der kørte igennem. Ja, kørte den NPC også op bag dig? Han kørte igennem alle biler. Jeg ved ikke lige... Ja, han er sgu nok travlt. Ej, det er kraftedt med løgn. Yes. Er du gået i stykker sted? Så må jeg også sende til natten. Okay. Prøv at se min bagende. Kan du se det? Ja, ej mand. Det giver jo ingen mening, når det bare spawner randomly. Okay, måske siger vi bare køre væk herfra, hvis det er rigtigt. Jeg tager den. Ja, yeah, okay. Jeg kører bare med. Det er lige 900 meter væk. Ja, jeg er 200 meter væk. Nå, okay. Jeg kører bare lidt op med, så. Ja. Så jeg mangler et plaster, nå, okay. Det er fint nok, når det er nede i byen. Ja, det er også min kammerat. Ja, det er værd, hvis du er ude på landet. Nå, hvad har vi så her? Goddag, mine herrer. Hallo? Hallo. Er der ringet? Ja, jeg har bare brug for et Hello Kitty-plaster, fordi at jeg har slået min arm. Blæ, følg lige efter mig, min ven er bevidstløs. Ja, jeg giver lige ham her plaster på. Det kunne være, at jeg lige skulle kigge på ham der hurtigt. Ja, det er sådan fint. Der. Er det bedre eller hvad? Tak, ja. Godt at høre. Det var meget bedre. Tak for hjælpen. Oh my, kom her. Min ven er bevidstløs. Hvor henne? Nede ved PD. Ja, jeg kører derned. Nede ved PD. Ej, dejligt. Så lukker vi lige døren. Tak. Der ligger en her. Nej, det er ham der kender jeg ikke, men det viser sig åbenbart, at min ven han har fået hjælp. Okay. Så det er en helt anden person. Drenge, vi har en, der er besvimet. Jamen, NPC'er, de kører da også lort. Skal jeg komme ud til den? Ja, det er nede ved PD. Du må gerne lige komme og mærke på hans puls, fordi jeg synes, han har meget svag puls. Yes, jeg er lige rundt om hjørnet. Ej, hvorfor får sådan nogle low benzinbiler? Jeg prøver lige med noget hjertemassage her. Han har meget lav puls. Jeg har lige ringet til nogle kollegaer. Så han er 98, så bedre. Det er lige her bagved. PD, ja, du er her nu. Godt. Han har meget lav puls, kollega. Jamen, det kan jeg godt mærke. Jeg tror, vi skal have ham med ned på hospitalet. Tror jeg sgu også. Vil du lige give ham noget salt, mand? Eller sådan noget morfin, eller det vi plejer at bruge, noget af det stærke engang? Ja, jeg giver ham både adrenalin og saltvand. Hallo? Kan du høre mig? Ja, jeg kan høre dig. Hvad er der sket med dig? Jeg kan sgu ikke lige helt huske dig. Jeg tror, du har fået et lille befinde. Hvor mange finder har jeg her? Lad os lige snakke med ham, Rød Jagt. Du kommer herover nu. Nej, jeg gider ikke snakke med dig. Jeg hører, du har generet min. Du skylder mig 10.000, ikke?
Så, så må du jo lige tage med ned på hospitalet, for vi skal altså have ham her med ned. Han har mistet en del blod. Ja, det har ikke blod. Så må du komme. Ja, så er en pistol for mig, tak. Han kommer ikke herfra, før han giver 10.000. Jeg er ligeglad. Han smager ind i en 10 millioner bil i en stjålen bil. Jeg kan tage den der. Kom med dem nu, og så går vi. Lige. Jo hurtigere det her bliver afslået, jo hurtigere kommer han væk. Så det er simpelthen en gidsel-situation eller hvad? Altså, vi skal have med ned og give ham noget blod. Det bliver vi nødt til, så besvimer han igen. Jamen, så må han til at betale. Så besvimer han igen. Jamen, så må han besvime. Jeg kommer ikke herfra. Jeg gider ikke til at dræbe nogen lige nu. Prøv at se den bænk derovre. Åh, for helvede! What the fuck, hvad sker der? Han er dum, ham der, mand. Hvad fanden gjorde han det der? Hvad skete der? Hvorfor er du sparker på folk? Altså, du sparkede ham der ned, og så sparkede du mig ned. Tak skal du have, Marker. Jeg sparkede ham der ned, fordi han prøver at sparke ned. Shit, jeg får lige hurtigt ham op. Så kører jeg bare modstand. Ja. Kollegaen, prøv lige at komme her. Ham med den røde jakke, vi skal have ham ned på hospitalet, og det skal altså være nu. Så der er bare ind i min bil. Ja, bare lige hurtigt ind på bagsædet her engang. Eller forsædet, ja, altså. Bare lige... Jeg kommer med på hospitalet, jeg skal stå op der. Det var noget af en situation, det her. Altså, kommer der en million mennesker, og så slår de hinanden og skubber hinanden og sparker hinanden. Jeg kørte galt. Ja, det er ikke så godt. Nej, så er du nødt til at tage med mine kollegaer. Jeg tror, der lå et pindsvin på vejen eller et eller andet. Det mener mig og Trix er skoleparkeringen i går, da vi var crashet. Tag det stille og roligt. Jeg ringer lige efter mekaniker. Ja, jeg er kørt op til opkald. Jeg er der ikke et sted her lige nu, der lige kan læse opkaldet. For det hvad er det for en? Det nyeste? Ja, det nyeste. Den er fra op til. Der er 9 kilometer. Der skriver han, for fuck's sake, min ven er faldet om. Steffen, vi er inde på hospitalet nu. Jeg lægger ham lige op og venter på, at du kommer. Ja, men hvad det hedder, jeg bliver nødt til at vente her, indtil mekanikeren kommer. Ja, det går nok. Så du kan eventuelt sige, at du skal tage nogle billeder af ham. Ja, jeg skal lige her. Ja, men jeg ramte et pindsvin herude på vejen, så min bil, den skræsk ud. Ja, fanden, Steff, nu er dig igen. Ja, men jeg kom til at ramme pindsvin. Ja, det kan jeg fandme se. Hold da kæft, der er jo helt sort dernede, mand. Ja, det ser ikke for godt ud, jeg ved det godt. Altså, jeg kom til at ramme lygtepælen der. Jeg kigger sgu lige på det. Jeg ved ikke om et pindsvin kan punktere et dæk, men jeg skrev i hvert fald ud. Ja, hvad hedder det? Men du får det gratis, men jeg tager selvfølgelig imod drikkepenge. Det ved jeg jo godt. Jeg har jo givet øl ind par gange. Jeg kom så hurtigt jeg kunne. Ja, det er rigtigt. Jamen så giver der lige noget drikkepenge. Nå, hej Steffen. Og hej Valdemar. Jeg tror altså, du skal til at joine her, den radio der, fordi vi bliver ved med at køre ud til de samme. Ja, det er godt klar, ja. Og I må få sig god dag, gutter. I lige måde. I lige måde, du. I lige måde. Tak for det. Skal du have en vask oveni? Skal du det? Nej, det behøver du ikke, fordi jeg har lige nogle patienter, der venter på mig nede på hospitalet. Men ellers tak. God dag, Steffen. Jo, tak lige måde. Jeg kommer derned nu. Yes. Jeg har lige fortaget. Jeg hænger lige hurtigt hans ringerbillede op. Jeg har lige taget ringerbillede af både hans bryst, fingre, og jeg har en hjerne op herhen. Eller det er jo så kranende, kan man sige. Som du kan se, så er der sådan lidt der er ikke noget, der ser helt normalt ud lige der. Det kunne eventuelt godt være en svulst. Men jeg er ikke sikker. Ja, nej. Altså da jeg finder ham derhenne, så ligger han bevidstløs på vejen, og da efter han har fået hjertemassage, og jeg har fået givet ham noget adrenalin, så siger han, at han kan slet ikke huske, hvad der er sket. Og jeg vil sige, at den her situation, det er ikke noget væskemangel eller et eller andet. Det er simpelthen værre, fordi han havde sådan noget forrød om munden. Han lå rystet og sådan nogle ting. Og tager lige hurtigt vores specielle lampe her, han, som der kan se, hvad der er galt. Men i hvert fald, vi skal have givet ham noget blod. Så jeg går lige ud og henter noget. Ja. Han er blodtype ymer. Ja, der var noget lige der. Nå, skal jeg komme op på hospitalet til, eller hvad? Ej, jeg tror, vi klarer den, gør vi ikke det? Okay. Så hvordan har det nu? Så jeg har lidt bedre, men jeg har stadig ret ondt. Ja, men jeg prøver lige at give dig... Jeg prøver lige hurtigt at massere dig, ikke? Ja. Så jeg sprøjter der lige noget blod ind i dig. Der kommer lige et lille prik. Tak. Okay. Jeg giver lige noget massage her en gang. Det er sgu dejligt. Hvordan der? Hvordan har du nu? Efter han lige hurtigt har givet noget blod. Det første er i hvert fald bedre. Ja, det kan være, at du er lidt svimmel her de næste par timer, men det burde blive bedre. Hvis du bliver med at have ondt i hovedet, jeg giver dig lige hurtigt en pakke stærke panodiler med, hvor der er syv i. Og du må kun tage én gang. Du må kun tage én gang dagligt. Jeg begyndte sådan lidt at huske, hvad der er sket. Kan du forklare lidt om, hvad du oplevede? Så jeg var ude og køre min bil, og så vil jeg gå ud på vejen. Jeg tror, jeg rammer en ham der kalder efter mig. Og så tror jeg, vi kører væk fra ham. Og så I var jo to mod mig. Kan jeg ikke lige huske, hvis der er sket noget. Nej. Men i hvert fald, nu har vi scannet dig, og vi har fundet et eller andet i dit hoved. Muligvis en svulst. Jeg vil ikke udelukke kræft,
men det er i hvert fald noget, vi skal have tjekket op på en gang imellem. Hey, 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 du skal lige ud herfra. Og jeg kommer bare ind for at hente nogle plaster. Ja, vi skal nok komme ud til dig. Hvis du, hvis du kommer herned på hospitalet og bliver scannet en gang i måneden. Så kan vi godt bekæmpe den. Ja, det kan vi sagtens. Hvis du begynder at få meget ekstrem hovedpine, og de der piller ikke virker, skal du komme ned, for så tror jeg, der er nok galt. Men det er jo sådan set det, men husk at ringe, hvis der bliver noget, hvis du bliver svimmel eller et eller andet. Er nogen, der kan hjælpe mig, så jeg ikke kan lade være med at ryge mere? Du skal lige vente ud i ventelokalet der. Så du er fri til at gå nu. Kan jeg hjælpe mig noget? Ja, jeg kunne have tænkt mig nogle plaster. Plaster, så skal jeg høre, vil du have Monsters Inc. plaster, eller Toy Story plaster, eller... Hello Kitty. Hello Kitty. Okay, det er fint nok, for det er også dem, jeg har på mig. Det er Steffen. Hej, hej. Ja? Når du lige er færdig, skal du lige hurtigt komme herude. Lige uden for døren. Ja, jeg kommer. Er der nogen af jer, der er på vej hen til den der? Nej, jeg venter stadig på en mekaniker, så... Oh, ja. Det er mig, der gerne vil have penge. Det er ikke for godt. Det er mig for Bluetooth. Jeg siger, det er mig for Bluetooth. Jeg vil gerne have penge. Hvor skulle han lige have smidt ud i baglokalet? Men jeg skal lige køre til et opkald. Det er også bare for sjov. Det er også bare for sjov. Hej, hej. Ej, ej, du må ikke der. Okay, jeg tror så lige, jeg tager en ny bil. Jeg kører ud til det der opkald, når jeg har taget en ny bil. Er det ikke det samme opkald? To gange? Jo, det er det. Det er det samme. Jeg kører derhen. Ja, jeg gør det også. Ja, for der stod også at bruge for to læger, tror jeg. Ej, det var god nok, den der. Goddag, goddag. Kan jeg lige få den en gang til? Hvad er det? Kan jeg få den en gang til? Jeg spurgte bare, hvad der var sket her. Nå. No. Halløj! Der ligger tre personer her. Ja, der kom nogen, som jeg ikke lige ved, mekaniker. De kørte ham der ned, ham her. De kørte ham ned. De kørte ham ned? Og ham der, ham ved jeg sgu ikke, hvad der skete med. Og ham herovre. Ham der. Ja. Han er oppe og kørte ned. Med ham derovre, ham der ligger derovre. Ja, han er oppe og kørte. Men ham derovre, ham ved jeg ikke, hvad der skete med. Den der. Ja, han har i hvert fald opbrækket benet, tror jeg. De ser i hvert fald lidt skæve ud. Han er i hvert fald, jeg kan se på ham, at han har fået en knockout. Han er chokeret, eller i chok hedder det. Han bevæger sig stadigvæk. Jamen det kan man også godt forstå, fordi han blev kørt ned af en bilist. Det er jo vanvittigt. Goddag. Kan du høre mig? Er du blevet kørt ned? Det tror jeg. Jeg kan ikke huske meget. Kan du huske, hvad der er sket med de to andre herhenne? Eller hvis du har set det? Ham der, han er vist død. Han er i hvert fald død, ham der. Men ham derovre, han er ikke død. Nej, han har puls. Men hvor var det, du sagde, han var også blevet kørt ned? Ja, han var blevet kørt ned af en bilist. Sådan en bilist der. Ved du hvad, jeg giver ham noget salve. Nummer 420, du må ikke gå rundt i det tøj der. Jeg tror, det er klogt, hvis det er, I lige går ind på fortovet, imens jeg opererer her. Ja, det skal vi nok. Jeg spærrer sig lige for trafikken her, så de græmmer. Au. Hey, kan du lige komme ind på fortovet? Ja, selvfølgelig. Au. Du blev kørt ned? Au. Ja, det tror jeg på, mand. Puh, jeg skulle lige, det ringede så meget fra mine ører, fordi jeg blev jordet på motorcykel. Og så blev jeg kastet tilbage, og så blev jeg kørt ned af et eller andet, tror jeg, det var, der skete. Jeg er ikke helt sikker. Okay. Det var en spørgsmål. Ja, men jeg kan i hvert fald se på dig. Og dig, at de har ikke brækket noget, men de har muligvis en del ondt de næste par dage. Jo tak, Halle, det tror jeg på.